Velkommen tilbage til de parapsykolympiske lege, hvor vi nu skal se pistolskydning for svært deprimerede og selvmordstruede, som... Jeg får at vide i mine øresnegle, at vi er rendt ind i nogle tekniske problemer. Nå, ja, vi springer i stedet videre til næste disciplin. Vi skal om lidt se Pernille, som er personlighedsspaltet fra livet og ned. Pernille har derfor som noget særligt fået lov til at stille op i dressurridning som den eneste i sin disciplin. Ja, Pernille er jo en fuldblod slesviger, hvilket vi her med al tydelighed kan se i hendes flotte, distinkte staccato-bevægelser. Ja, Pernille er i sandhed en ivrig ganger. Pernille forsøger sig med en meget teknisk krævende manøvre. Ja, man kan vel sige, det tangerer til hovmod. Ja, hvis du forstår, så er det lille en. Og en lille bonusinfo kan informere om, at Pernille er en populær hoppe blandt de mange slesvigske hingste. Og flyver bedækket helt op til 50 gange om året. Sikke en hest! Tusind tak til Pernille. Ja, så er det vist på sin plads med en lille belønning. Husk, flad hånd, Pernille, flad hånd. Ja, det var godt.